Takk. Og næste taler Kristian Júl, 3 minútur. Og jeg ber Sinu í Wallenheim og að vera parat, hann næst eftir Kristian Júl. Jeg er helt enig med reaktionerne fra Nordisk Råd, og jeg er også enig, at vi skal lave en udtalelse. Det er en god og nødvendig ting. Ruslands handlinger i Krim skal fordømmes. Men vi er nødt til at være selvkritiske, når vi tager sådan nogle beslutninger. Der kan vi ikke bare sige, nej, vi har rene hænder. Vi har jo venner, som også må tænke sig om. Ukraine lavede et, for at sige det mildt, atypisk skift af præsident, og satte ekstreme højrefløjs folk ind i regeringen. De satte oligarker ind i regeringen. Oligarker, som bestemt ingen idé har om demokrati. Jeg mener, at hvis befolkningen i Krim har andre ønsker end at være i Ukraine, må de snakke med deres regering og få en afstemning om det. Det er fuldt legalt. Men det må ske efter anerkendte normer og med international tilstedeværelse, og ikke med militær i nakken, når man stemmer. Det er klart. Hvad gør vi så? Nogen siger, vi skal give et passende svar. Men hvad er et passende svar? Er det militært? Nej, næppe. Jeg tror ikke, der er nogen i den her sal, der tror, at vi skal bruge militært i den her sammenhæng. Jeg tror ikke engang de største magter i verden kunne finde på det. Er det sanktioner? Ja, måske, hvis vi kan gøre det, så de rammer dem, som vi gerne vil ramme, nemlig dem, der har ansvaret. Men det er dobbelt moralsk af for eksempel EU at sige, at vi vil have hårde sanktioner, og så glemmer de at lave sanktioner imod de oligarker, der er trussel imod demokratiet. Så glemmer de at sige til Frankrig, ja, våbensanktioner er det vigtigste, og vi er nødt til at se stort på, at I har et stort skib, vi skal sælge til Rusland. Det er dobbelt moralsk at skælde Rusland ud med den ene hånd og bag om ryggen med den anden hånd og sælge dem krigsskibe og andet. Og der er vi nødt til at sige det åbent. Det går ikke, så er det hult at snakke om sanktioner. Og derfor mener jeg, at vi må understøtte dem, der ønsker en effektiv våbensanktion over for Rusland. Det vil være noget, vi kunne samles om. Og så må vi huske, at målet er ikke kun at skabe en konflikt med Rusland. Målet er at støtte Ukraine med demokrati og med en udvikling, så de igen kan komme op og blive et rigtigt land. Hvor de har vækst. Det har jo været et rigt land på et tidspunkt. Jeg synes, vi skal have nuancerne med, når vi diskuterer de her ting, men fuld opbakning til, at vi laver en udtalelse, og fuld opbakning til, at vi handler. Tak. Jeg ber taleren om at stanna her på scenen. Vi har en replik. Hans Wallmark. Hans Wallmark, 1 minut.